Nem már ki. Na de van. Jeg sætter mig over Thomas, der er fint for mig. Jeg er fint 25, jeg også lover, at jeg aldrig får så meget kæde i min liv om det bus. Jeg tror, der var vanligt. Efter jeg fik 25 også, så har alle på Manhattan blevet forbudt. Og så kan ikke ind på Manhattan. Så er det lige for. Pjat. Jo. Sådan. Hun har også det bolde med. Ja, jeg kører dig med til 25 år. Så skal du have lov til at stå der 25 minutter nu. Vi går ind. Nej, hey, vi skal synge alle sammen nu. Ja, det skal vi. Vi går ind bag. Det er jo hovedet. Så har jeg boet i Aalborg. Jeg har boet uden til. David Johns fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig. Jo, med dejlig chokolade og glæder til. Hej, hurra, hurra, hurra. Skal vi bare gå direkte i byen, eller? Skal vi så synge den rigtige sang for John? John har langt den bedste smag. John vil vi have hver dag. Hvordan får man sådan her ud af håret? Hvad skal det i en uge? Hvad skal det i en uge? En uge med... Ja, vi har jo kun nogle timer, så skal vi ned og danse. Tredobbelt Samviak Spiritus virker. Tredobbelt Samviak Spiritus, det virker. Yes. Det tror jeg. Det gør han ikke i Danmark. Det gør han ikke inden. Åh, der dansede jeg også. Bare ikke, bare ikke når du ikke kom. Du skal sgu også danse. Nu vil vi tage en tur på sneen. Rul dig. Skal jeg rulle mig nu? Ja. John, det sætter sig mere fast, John. Det gør ingenting godt. Det vil på hjælp. Hey. Du må Det er koldt. Det er august. Lykke, John. Tak, tak. Lykke, John, og vi bad.
Så er det nu, man giver krammer. Man holder allermest af, giver man krammer. Jeg fryser så meget, ikke? Jamen, det er det, jeg fandme træls ikke at være født i jul, vi var i lavet. Ja, jeg vil godt have så lidt meget. Det vil jeg give din forældre skylden for. Kan vi ikke tage ind i elevatoren? Tak, tak for gave. Ja, lad os lidt. Det er selvfølgelig, at vi har på hold. Det er fint, at gøre det.